Vi er i Somalia, landet med Afrikas længste kystlinje. Og det var også her fra kysten, godt 500 kilometer i den retning, at de 2 danske og 4 filippinske besætningsmedlemmer de blev evakueret fra efter over 2 år og 3 måneder i fangenskab. Det var den 12. januar helt tilbage i 2011, at de blev kidnappet fra deres skib Leopard. For godt et par uger siden, der lykkedes det for en norsk freelance journalist med somalisk baggrund at få adgang til de 6 gidsler, mens de var fanget. Det er der kommet nogle videooptagelser ud af, der aldrig er set lignende før. Det I nu skal se, det er brudstykker fra den hverdag, som kaptajn Eddie Lopez, den alvorligt syge styrmand Søren Lyngbjørn og de 4 filippinske besætningsmedlemmer, de måtte leve med i over 27 måneder, fanget af pirater. Den somaliske bush er et øde og svært tilgængeligt sted. Perfekt til at gemme nogle gidsler. Det er der, vi skal hen. Vi har soldater her, som skal kontrollere mig og mit udstyr. Abdifita Gelle er norsk statsborger og er freelance journalist. Han har somalisk baggrund og er fra samme somaliske klan som piraterne. På eget initiativ er det efter flere års forhandlinger lykkedes Abdifita Gelle at få adgang til gidslerne, som ingen udefra har set i mere end 2 år. Hej. Han filmer det hele. Lopez. Hej. Jeg hedder Abdifita. Husker du mig? Jeg har snakket med dig fra Norge. Fra Norge, ja. Husker du mig? Det er journalist. Yes. Chilensk fødte kaptajn Eddie Lopez har stadig ansvaret for sin besætning. Styrmanden Søren Lyngbjørn er syg. Ja. Vi er bange for, at han skal gå hen. Vil du kigge på ham? Så du det? Se her. Hvor har du vondt? Det gør enormt ondt ind i jeg tror, der er noget gået stykker inde i. Måske ind i tarmene, galdebelæg eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad der er det. Hvor længe har du haft? Jeg har haft det meget dårligt, meget lang tid. Vi er bange på, at han skal dø. Han spiser meget lidt. De giver os ikke noget mad. Vi får kun ris. En gang om dagen. Efter gidslerne i juli 2011 blev bragt i land, er de blevet flyttet 5-6 gange og er senest kommet til denne lejr langt inde i Somalia. Piraterne har givet lov til, at der bliver filmet under forudsætning af, at de ikke selv kan genkendes. Piraterne har lejr lige ved siden af gidslerne, hvor de holder vagt. De 2 danske og 4 filippinske sømænd har fået få kvadratmeter til at bo og leve på. Det er her, hvor vi bor. Vi har fået nogle præsending og nogle madrasser der, hvor vi så. Men nu er det startet regnsæsonen, så de sidste par dage det har regnet, og så ja, det er svært at holde vores ting tør. Alt vores tøj, det stinker nu, på grund af, at det bliver så fugtigt. Det er her, hvor vi går på toilettet.
det, ja. Så du kan sige, at det her det er lidt ulækkert, faktisk. Og man skal stå og tisse der, og det stinker. Som du så, de giver os cigaretter, og så det er vores toiletpapir. Och det är cigaretter. Ja, det er cigaretter, det bruger vi til at rense os. Og så bruger vi en flaske vand der, vasker os. Sømændene forsøger så vidt muligt at få en hverdag til at fungere. De skiftes til at hjælpe Søren Lyngbjørn. Indimellem har han mange smerter. Andre gange kan han selv sidde op. De forsøger i fællesskab at holde styr på dagene. Jeg er ikke sikker, hvis det er rigtigt, fordi nogle gange, for sidste år, jeg kunne ikke huske, hvis det var et skudår eller ikke. Februar 28 eller 29. Så jeg er ikke helt sikker på, at det er rigtigt. I dag, det burde være, ifølge den kalender, eller hvad jeg tror, søndag den 14. Og så vi har været her i 823 dage, så vi er 839 dagar. Ja. Gidslerne får indimellem lov til at have kontakt med omverdenen. Gennem årene har de jævnligt talt med rederiet, og en sjælden gang imellem også med myndighederne. Statsministerkontor, vi ringede til, hvor vi snakkede med sekretær ved navn Thomas, kan jeg huske, han hed. Og så han sagde, ja, det man kan få det arbejde for vores sag, og bla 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 bla. Når var det? Ja, det er efterhånden 2 eller 3 måneder siden. 3 måneder siden. Og så han sagde, at det mange folk, der arbejder for vores sag, og vi ikke blev glemt. Og ja, men det eneste, det er stadigvæk, vi siger her. Det er alle sammen, de siger, vær stærk, og bla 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 bla. Men så stadigvæk her. Jeg tror, vi er det eneste, der har siddet her i sommer så lang tid. Alle de andre folk, de blev fanget der, de tager hjem. Jeg ved, at de var 3 år så, eller en familie, der blev taget. En dansk familie. Jeg fik at vide, at de var omkring 6 måneder, de var her. Ja, det var ikke meget. Og de var lyssejle. De havde ikke nogen hvad ved det. Vi havde en rederi. Vi arbejdede for en rederi. Det skulle hjælpe os. Eller regeringen, vi er dansk. Det er Stabbo. Dalen, hvor gidslerne holdes fanget, ligger så afsondret, at der ikke er nogen telefonforbindelse. For at komme i kontakt med omverdenen, må man klatre op til sletten, hvor der er mobildækning. Hvor må du have den tæppe der på dig? Det har jeg altid fået at vide, at jeg skal dække min hår og mine arme, fordi det er så mange, og nogle fly eller helikopter skulle flyve forbi og se os. Det siger braten er ikke bra, så du må dække dig, ikke sant? Ja, det har jeg altid fået at vide. Jeg skal dække min hoved. Jo, det samme, når vi skal på toiletten, der skal vi dække os. Det er meget hårdt, fordi det er op ad en bakke. Og jeg har ikke fået noget vitamin eller form for motion i flere måneder. Så jeg blev hurtigt træt. Ja. Omkring en gang om måneden har der været kontakt til rederiet, som forhandler en løsning, men de er ikke klar over, hvor mange penge piraterne forlanger for dem. Ved vi ikke ret meget om. Det fortæller os ikke ret meget om, hvad det blev krævet fra piraterne, eller hvor meget det er rigtig tilbud.
De siger bare, at de har kontakt med piraterne. Og de går alt for at hjælpe os. Men det siger de hele tiden, og siger vi stadig her. De siger ikke, hvordan forhandlingen går og sådan? Nej, ikke. I lejren er der kun én ting at lave. At vente. De får nogle gange vand, andre gange må de selv skaffe det. De kommer med noget dunkevand fra et eller andet brønd, eller det vand, som de samler, når det regner. Og vi plejer at koge den, så får vi den igennem en t-shirt eller sådan noget, for at fjerne alt det sand eller blade fra træerne. Og drikker vi den. Det er der, hvor vi laver mad og laver til. Der har vi nogle plastiktallerkener. Vi har ikke nogen kniv eller gaffel, det er kun skæg. Menuen i dag er en af de bedre, måske fordi der er besøg. Spaghetti med lidt kartofler og løg. Ikke andet. Og en lille tomatpuré. Og det er noget, du spiser ofte? Ikke så tit for det meste får vi ris. Spaghetti, det kommer kun en gang imellem. Ellers så er det kun ris. De får kun akkurat det, der skal til for at holde dem i live. Det er noget, vi fik, da vi kom i land. Det er et år siden, med et år siden. Det er ikke noget tilbage. Det er ikke noget hårdt tilbage. Alle sammen, vi har problemer med vores tænder. Vi har intet. Det er, som du sagde. Vores sko, de går i stykker, og tøj, det begynder også at gå i stykker. Ja. Det. Mm. 49-årige Søren Lyngbjørn er undervejs blevet mere og mere syg. Det startede for snart et år siden, da jeg blev flyttet fra et sted til et andet, til fods. Og så begyndte det pludselig at være enormt ondt i mine fødder. Og så Han kan ikke længere stå eller gå, og han får alvorlige krampeanfald. Jeg håber, jeg kommer hjem, og jeg håber, at det går hurtigt. Det skal gå hurtigt, det her. Jeg tror, jeg bliver anmeldt for livstid, hvis ikke jeg kommer hjem, og det skal gå stærkt. Det må jeg sige til dem, for jeg ved ikke, hvad der sker. Hvis nu det spreder sig, jeg ved jo ikke. Tænk, hvis det går ind i hjertet eller sådan noget. Det kan jo være, at jeg får kramper i hjertet også. Jeg ved det ikke. Så jeg er enormt bange for, at jeg dør, hvis det trækker ud. De 6 sømænd havde været til søs i 4 måneder sammen, da de blev fanget. Der er bare en til. Der er vel lidt ondt der. Det eneste faste holdepunkt, de har haft gennem de seneste 27 måneder, er hinanden.
De hjælper på skift med at pleje Søren Lyngbjørn og støtter hinanden, når det hele bliver så slemt, at det ikke længere er til at bære. Det er kramperne, der går så vanvittigt ondt. Det er svært. Det er svært nogle gange at holde moden op. Fordi det er svært at hjælpe andre, når man har det selv dårligt. Det er det, jeg prøver at sige. Kan du huske for et års tid siden? Der var vi nær gjort selvmord. Ja. Ja. Vi må snakke hinanden fra at gøre selvmord. Ja. Vi kan ikke kigge efter et træ, vi kunne hænge os i. Ja. Vi var fuldstændig nede. Vi har snakket flere gange om at begå selvmord. Ja, og det var lige efter, vi havde fået at vide en af de gange, hvor vi havde fået at vide 10 dage her i fri. Ja. Og så fik vi ikke fri, nej, vi fik tæsk. Ja, vi fik tæsk i stedet for at få fri. Ja. Bagefter jeg blev også... Og vi troede, vi skulle op og skrive papir under, eller sådan noget, eller snakke med rederiet, eller sådan noget. Men nej, vi skulle have tæsk. Det var... Der var vi brændende selvmord. Men der er én ting, som sammenhold ikke kan erstatte. Familien. Eddie Lopez har kone og 3 børn. Der skriver lidt til min kone og fortælle hende, hvor meget jeg savner hende, og hvor meget jeg savner mine unge, og jeg elsker hende, og jeg elsker mine unge, og jeg beder til Gud, at snart det hele overstår, så vi kan være sammen igen. Men gidslernes afsavn er en uundgåelig konsekvens. For det er stået klart efter de allerførste samtaler med rederiet, at her handler det kun om én ting. Han sagde til mig, at det her det handler kun om penge, og det kan tage lang tid. Jeg spurgte, hvad mener du ved lang tid? Det er nogen for, det har siddet der over 1 år. Nej, han sagde 1 år. Over 1 år. Og det var det, så blev jeg begyndt. Det... dårligt lort. For piraterne er det her en forretning. De er ligeglade med, om jeg personligt dør eller kommer til skade. Men de vil have penge for os, så det var de brug for, at vi er i live. Men de er ligeglade med mig. Hvis en af os skulle dø, det er da lige meget. Det kan da være lige meget. Men de er så også interesseret i, det er jo det, for de lader os som om, at de gør noget, ikke? Og gør en lille smule, giver mig lidt smertestillende og sådan noget. Det er jo fordi, de vil gerne holde os rolige. Det er jo det samme, når de lyver om, at vi snart skal hjem, og det går godt og alt muligt andet. Så det er jo det forhold at holde os hen. Det er helt tydeligt, at gidslerne udgør en værdi for vagterne. Vagterne er unge mænd eller store drenge, og det er dødeligt alvor. Vagterne er ikke kun for at holde øje med gidslerne, de er også for at holde øje med, at ingen andre kommer og stjæler dem. Ja, det har været flere folk af det her, som passer på os, som er død. De har været i kamp mod Al-Shabaab i Obio. I hvert fald, det er den 6 stykker, det er blevet skudt. Som du kendte? Som vi kendte. Som de har været her på os. Ja, det er det. Mørket falder på, og lejren gør sig klar til natten. Her kommer andet frem, som kan være farligt. You can kill them. You can kill them. Otherwise, maybe they can come back. Yeah, he's coming back. Selvfølgelig var vi meget bange, fordi vi kendte ikke den slags
dyr. I Danmark, det findes ikke. Og så det sidste gang, hvor vi blev bidt, både mig og styrmand, begge to vi her blev bidt af skorpioner. Men heldigvis har det ikke været sådan en af de store sorte. Det var lidt mindre og brun, den der, som vi blev stukket. Men jeg har fået at vide fra vagterne, at de sorte, de er meget farlige. Og vi har dræbt mange af de sorte. Vi har bare heldige, at vi ikke blev bidt af sådan nogle af de sorte skorpioner. I mørket begynder tankerne at vandre. Vi har det meget psykologisk dårligt, så selvfølgelig nogle gange vi tænker, og folk græder om natten. Men på et tidspunkt, så bliver man så træt, at så falder man bare i søvn. Og så man håber bare på det bedste, at man bliver ikke bidt på en slange eller en skorpion. Trusler, sult og dødsangst er hver dag for 2 danske sømænd, der i øjeblikket bliver holdt som gidsler af somaliske pirater. De har forsøgt at følge med i mediernes dækning af deres historie. Det må være snart. Nej, Ja, det er snart 2 år siden. 2 år siden. Ekstrabladet har som det eneste medie vedholdende mindet danskerne om gidslerne. Men eksperter i pirateri råder medierne til at være varsomme med for megen omtale af gidsler, fordi erfaringen viser, at det kan presse prisen op og gøre det sværere at finde en løsning. En manglende kontakt, der bekymrer de 2 danske sømænd mere end noget andet. Set her fra Somalia mener gidslerne, at deres sag skulle have været omtalt noget mere. Jeg synes, det er godt, at de bringer nyhederne frem. Ja. Og at de viser, for eksempel dig nu, hvordan vi bor, hvordan vi har det, vores situation. Ja. Så folk kan se realiteten. Og de håber, at optagelserne vil nå frem og blive sendt. Jeg vil bare, at sang her kommer frem, så måske et eller andet, det kan hjælpe. Og det har været her de sidste 4-5 dage. Okay. Nu er Søren Lyngbjørns sygdom blevet truende for hans helbred. Ved de seneste samtaler med rederiet hjemme har der været en læge med ved telefonen. De spurgte mig, hvilke symptomer han har, hvilken farve han ekskrementer, det ser ud, når han går på toilet, hvilken farve har urin. Så det kan godt være, at de tager det lidt mere alvorligt nu. Og det håber jeg. Det håber jeg, fordi som du sagde, han har det ikke godt. Udover kramperne har Søren Lyngbjørn noget, han selv betegner som en knude i maven, der vokser og vokser og giver ham voldsomme smerter. Hans tilstand er så alvorlig, at selv piraterne er begyndt at blive bekymret for, at en af deres værdifulde gidsler er ved at dø. Der kommer en eller anden, de kaldte en læge. Men det hjælper ikke at sige. Så 10 dage siden eller sådan noget.
så gav de mig nogle piller af en slags. Nu sagde han ikke, hvad det er, og så det er kun, de sagde, det var sovepiller, og så det den der Benrelix, vi har den der, og paracetamol, det er sådan, de giver pillerne. Så vi kan ikke engang se. Vi ved ikke engang, om det er rigtigt. Det kan være hvad som helst. Jeg vil så gerne hjem. Jeg vil så gerne hjem. Jeg vil helst ikke dø her. De kan få os hjem, så han kan få en rigtig læge. Han kan komme på hospital. Han kan komme på sygehus og blive behandlet. Vi er alle sammen syge, men det er værre for ham. De kæmper alle konstant med savnet af dem derhjemme. Savnet, som indimellem kan blive så overvældende, at det bliver desperat. Det er gået 31 måneder, jeg har ikke set min familie. For nogle af os, det er mere. Det er den andre matros. Jeg mener, det er 34 måneder, han har ikke set sin familie. 27 måneder her i Somalia i dag. Jeg håber, at nogen, der kan hjælpe os. Vi kan ikke med. Vi kan ikke med. Jeg savner så meget af min familie. I 4 dage har Abdi Fitagelle været hos de danske gidsler. I dag, den 14. april, skal han hjem. Han har kaldt de 6 sømænd sammen. Han vil fortælle dem noget. Jeg har en god nyhed til dere. Vældig god nyhed. Det han vil sige er hverken officielt eller bekræftet, men han fortæller, at han har overhørt en samtale, hvor piratlederen tog stilling til et tilbud om en aftale fra rederiet. Han har forklaret, at vi skal godta budet, og så vi vil blive færdig med det. Det er veldig god nyhed. By the leader, he say they will accept the offer from the company. So it's a very good news. We are going home, guys. We're going home. It's a good news. It's a good news. Jeg tror på det, fordi at du er her. Ja. Ja. Derfor. Ellers så ville vi ikke ture. Ellers du havde ikke troet det, hvis vi havde sagt det. Ellers ville jeg ikke ture tro på det. Ja. For hver gang vi har troet på det, så bliver man så skuffet, så går man fuldstændig ned. Ja. Man går fuldstændig ned af depressionen, når man så finder ud af, at det ikke er rigtigt. Ja, vi tror med, når du er her, og du har hørt den samtale. Det tror vi. At du har hørt den samtale, og nu kommer jeg og fortæller du det her. Det tror vi. Men hvis det har været enten tolken eller
lider, det har jeg sagt det, så har vi tror måske 50%. Thank you for your help. Gå hjem, son. Nu får jeg ikke. Relax. Now we get a good news. We get a good news, so it's only a couple of days, so you get so you can come home and get a. Hvis ikke vi havde hjulpet mig, så havde jeg aldrig overlevet. Og det samler de op af gutter. Det er derfor, vi er besøgende. Du har også hjulpet mig, dengang da jeg fik den anfald der i den nervesammenbrud, der hun bor på Polen. Jeg tror ikke, at der er nogen, der kan forestille sig det her. Det er en meget vanskelig situation. Efter det for mig, det er 31 måneder, jeg har ikke set mine unge. Du aner ikke, hvor meget jeg savner dem. Og alle sammen, som er forældre. Du fortalte mig selv, at du har familie, du har unge, ikke? Ja, jeg forstår. Veldig godt. Du aner ikke, hvor meget jeg glæder mig til at se mine unge igen. Ja, men tak for det. Det var en god nyhed. Det var en god nyhed. Bare helt. Det skulle bare mangle. Ja, tak. Må jeg give en besked til dem, der nu henter os på en eller anden måde? Jeg ved ikke, om vi kommer ud med skib eller flyver. Eller Ja, det var jeg heller ikke. Det ved vi ikke. Ja. Men de kan da, når de henter os, de kunne da sende en læge med. Så jeg ved, jeg er i gode hænder. Det vil være enormt på dansk. Det vil være surt at krasse af på vejen hjem. Så jeg håber bare, at de har det helt klart. Så ikke kommer til at lide længere end højst nødvendigt. Det var bare en bemærkning. Det er, de skal langt væk for at kunne ordne papirerne og alt det, inden de kan komme og fortælle os det. Ja, det kan godt svære, det tager gå. I hvert fald, det skal være en sted, hvor der er internetforbindelse. Ja, det er jo det. De aftaler, at de skal opføre sig som normalt, indtil piratchefen selv fortæller dem nyheden. Imens vokser håbet og forventningen. Det er godt. Det er godt. Det er veldig godt. For jeg glæder mig at se min familie, min kone og omfavne mine unge. Nej, hvor jeg glæder mig. Selvfølgelig jeg siger tak til alle sammen derhjemme, som har prøvet at hjælpe os. Det er en hilse, jeg vil sende til alle de folk, som har bekymret os for os. Jeg ved, at det har været en masse folk, der har stillet sig op i demonstrationer og brasserijeri. Så siger jeg mange tak til dem. Abdi Fitagelle tager afsked. Okay, jeg skal se om... Ja. Så jeg håber, du kan hjælpe os. Jeg håber, du kan give videre det her, så nogen kan hjælpe os. Jeg skal prøve. – 14 dage efter disse optagelser blev gidslerne flyttet en sidste gang. Denne gang til frihed. Mareridtet det sluttede altså efter 838 dage, og den syge Søren Lyngbjørn, han har allerede fået ordentlig lægehjælp. Måske kan de fysiske sår heles, men spørgsmålet er, om de psykiske sår, som de 6 gidsler også har fået, om de nogensinde kan.
Det bekymrer piraterne sig formentlig overhovedet ikke om. De er nu angiveligt blevet omkring 40 millioner kroner rigere. Hos rederiet Shipcraft og hos de danske myndigheder, der er oprydningsarbejdet allerede gået i gang. Der skal evalueres. For hvorfor skulle det tage over 2 år og 3 måneder, før kaptajn Eddie Lopez, styrmand Søren Lyngbjørn og de 4 filippinske besætningsmedlemmer atter kunne få deres frihed?